Jeg snakker til dig fra en tilfældig mark i Danmark. Og jeg vil sige noget meget vigtigt, som er, at de fleste folk har ikke noget som helst grundlag for, hvad de tror på. De fleste folk har ikke rigtig tænkt over det. Og det er noget, som jeg synes er meget mærkeligt. Sådan på en måde forstår jeg det, på en måde forstår jeg det ikke. Men jeg vil gerne gøre folk opmærksom på, at de burde tænke mere over deres holdninger. Og der er ikke noget sådan cringe ved det, der er ikke noget galt med det. Sådan, jeg har det som om, at folk de synes, det er lidt cringe på en eller anden måde. Og de ser ikke sig selv som typen, som virkelig giver en fuck om det. Men hvis du ikke giver en fuck om, hvorfor du tror på det, du tror på, så burde du holde din kæft og lade være med at snakke om det. Men folk snakker stadig, og så kommer de med alle mulige mærkelige påstande, som de ikke kan bakke op. Og det er sådan, prøv at, hvis du ikke vil bruge tiden på rent faktisk at finde ud af, hvorfor du tror på det, du tror på, hvorfor det er sandt, hvis du ikke rent faktisk kan forklare det, så burde du bare tie stille, ærligt talt. Jeg tror, der var en god grund til, at før i tiden var det kun en lille del af befolkningen, der kunne stemme. Fordi de fleste er retarderet. Virkelig. Altså de fleste er bare dumme. Og det betyder ikke, at der er noget galt med dem, at de ikke er søde mennesker eller whatever. Men de er dumme. Altså sådan, de ved ikke engang, at de påvirker samfundet negativt. Og nu om dagen, så har vi sådan en fokus på at inkludere alle. Det synes jeg overhovedet ikke, vi skal. Du skal fortjene at være i samtalen, ved at vise, at du rent faktisk skal have en ordentlig diskussion, og at du har noget værdi at komme med. Og når jeg snakker værdi, så mener jeg i forhold til dine idéer. Ikke i forhold til dit værdi som menneske. Og det er det, som folk blander sammen. Det gør de hele tiden. Det er sådan, hvis du gerne vil begrænse nogen på nogen måde, så tror de, at du ikke værdsætter dem på sådan en, altså som menneske. Men det er ikke sandt. Hvordan hænger det sammen? Når vi snakker værdi, så snakker vi inden for en bestemt kontekst, som er diskussion for eksempel. Logik, debat, der er regler for det. Du kan ikke bare komme ind og så gøre, hvad end du har lyst til. Men folk nu om dagen snakker om min sandhed, din sandhed. Vi skal acceptere alles holdninger. Nej, det skal vi ikke. Giver din holdning ikke mening, så respekterer jeg den ikke. Så kommer jeg til at fortælle dig, at den ikke giver mening, og så kommer jeg til at fortælle dig, hvorfor. Fordi jeg har rent faktisk tænkt over, hvad det er, jeg siger. Jeg har tænkt over, hvad jeg siger lige nu. Nogle gange kan det godt være, at jeg ikke er super god til at formulere mig, men det er en anden sag. Du ved, jeg ved, hvorfor jeg tror på det, så den måde, jeg ligesom kan formulere mig, det er så en anden ting. Men hvis jeg ikke kan formulere mig ordentligt, så tager jeg sgu da også konsekvensen for det. Så piver jeg ikke over det. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan, det er mit ansvar, det er ikke nogen andres ansvar. Men ja, man kan ikke have det på begge måder. Og det er derfor, jeg ser det som nødvendigt at tænke over det. Sådan, jeg vil jo ikke have, at folk... hvis vi tænker på et individ, så vil jeg jo tænke, at det var bedst for det individ at være så kloge, som de kunne være. Det kan godt være, at de har et loft for, hvor kloge de kan være. Alle har et loft på mange forskellige måder. Du ved, fysisk styrke, mental sådan, kloghed og alt sådan noget, ikke? Men du vil jo ikke være i bunden af, hvor du personligt kan være. Så altså, hvorfor skulle folk ikke tænke over, hvad det er, de rent faktisk tror på? Og hvorfor? Jamen, en svar, der faktisk kommer op, det er, at det er ubehageligt. Og det er det også. Men det er, hvad det er. Den eneste vej er ligesom igennem ubehaget. Sådan, enten så kan du gå igennem ubehaget, måske tro den måde du ser dig selv på en lille smule. Hvis du ikke ser dig selv som en, som tænker over det, du tror på. Hvis du ikke ligesom har lyst til det. Du kan gå igennem det ubehag, eller også så kan du sådan ikke vide, hvad du snakker om. Blive ved med at være der, hvor du er, og ligesom ikke rigtig have så meget værdi at komme med i en diskussion. Og så synes jeg ikke, at man burde tage det, du siger, seriøst. Så det er sådan, folk, du kan enten være en, som ikke er værd at tage seriøst, eller også så kan du gå igennem det ubehag der. Du ved, du kan ikke bare sådan magisk gøre det
sådan til en eller anden ideel verden, hvor du ikke skal løse de problemer der. Men ja, altså sådan alle kunne gøre det. Alle kunne tænke over det. Lidt, i hvert fald dybere, end de allerede gør. Og så tror jeg, at vi vil have meget bedre diskussioner. Og rigtig mange ting, som er dårlige i samfundet, som bliver promoveret og set som godt. Man vil se, at de ikke giver mening, fordi det gør de ikke. Det er rent følelsesbaseret, at man går med på det. Men det som jeg synes er allermest irriterende, det er, når man bare lukker ned for en debat. For eksempel ved at kalde nogen for racist eller et eller andet. Og det som folk gør allermest, det er, måske bruger de ikke nødvendigvis ordet racist, sexist eller homofob osv. Men for eksempel har jeg set på TV2, Ekos Instagram og nogle andre sådan lignende nyhedsmediers Instagram profiler. Der har jeg set, de laver bare videoer, hvor de bare sådan gentager ting. De gentager ting, som nogen har sagt. For eksempel ham der fra Borgernes Parti, som kommenterede på hende der Cecilie Hansen, eller hvad hun hedder, fra Liberal Alliance, ikke? Så gentager de bare, hvad han siger, og så tror de bare, deres arbejde, det er færdigt. Vi gentog, hvad han sagde i en tone, som lyder bekymrende. What? Sådan, I har ikke engang kommet med noget modsvar, noget modargument. Det er sådan, prøv at tænke, hvis du var i en debat, og der er nogen, der siger et eller andet, og så dit svar, det er bare, wow, han sagde det der. Det har ingen værdi i en debat overhovedet. Det har ingen værdi i en diskussion. Og nyhedsmedierne, det er meningen, at de skal informere dig om ting. Det er meningen, at de skal hjælpe dig i livet. Det er jo ikke nogen hjælp. Det er bare dem, der appellerer til dine følelser og får dig til at mærke noget bestemt, og så kører du videre med dit liv. Der sker intet. De ødelægger faktisk dit mentale helbred, har jeg lyst til at sige. Altså sådan, de påvirker dig negativt, er min pointe. Fordi så tror du, at du også bare kan gøre det samme. Det tror alle, de kan. Det er bare sådan, hvis man siger et eller andet, der giver mening, men som er lidt kontroversielt, så kommer folk bare sådan altså føler sig bare berettiget til at sige, at du ikke har ret, uden at forklare det. Bare fordi, du ramte lige den der zone, hvor du snakker om det her, som man ikke må. Hvem siger, man ikke må snakke om det? Wow, det lød ret racistisk. Kan du måske forholde dig til substansen af det, jeg sagde? Sådan, til det, som jeg specifikt sagde. Kan du forholde dig til det? Altså, du ved, det lukker bare ned for diskussionen, og så får man ikke chancen for rent faktisk at overbevise og vise folk, hvordan det, de tror på, ikke giver mening. Selvfølgelig kan du ikke tvinge dem til at ændre deres holdning, men altså, det er for galt, og man skal lade være med at acceptere det. Det er det, som jeg gerne vil invitere dem, der ser den her video til. Lad være med at fucking acceptere alt det der bullshit. Rent faktisk tænk over det. Tænk over det, som folk siger, og har det overhovedet nogen værdi? Altså sådan, siger de rent faktisk noget, eller er det bare en masse følelser? Sådan, giver det, de siger, mening, eller ej? I lang tid har jeg sådan tænkt, det du siger, det giver faktisk ikke mening, men jeg havde det bare ubehageligt med at sige noget imod det. Så derfor gjorde jeg det, ikke? Sådan, så vil jeg komme med et argument, så vil de komme med et modargument, og så vil jeg være sådan, men det giver stadig ikke mening på grund af det her. Og så vil jeg være bange for at virke som irriterende, eller sådan ond eller et eller andet, hvis jeg blev ved med at presse tilbage. Sådan, jeg var bange for at virke arrogant. Jeg var bange for, at jeg faktisk ikke havde ret, og at jeg bare ligesom var arrogant og stadig. Fordi det er også det er sådan et narrativ, som bliver skubbet meget. Det er sådan, hvis du er uenig med de her ting, hvordan kunne du overhovedet tænke sådan der? Du giver ikke nogen mening, du er irrationel. Og what? Og du bliver ved med at argumentere for det? Wow, så er du bare arrogant. Men læg mærke til det, der er ikke noget substans i det. Det er bare påstand. Så det er derfor, det er meget vigtigt for folk at vide, hvorfor de tror på, hvad de tror på. Sådan så de kan se,
hvor de måske ikke har ret, hvor de har været lidt spasseragtige i forhold til at tro på det, og reflektere over, hvad de selv tror på, men så også at lære om reglerne for diskussion og debat, fordi det kan du bruge i dit personlige liv, såsom i sådan mere formel kontekst, hvor du har diskussioner og sådan noget. Fordi så kan du identificere, hvornår folk bare manipulerer dig emotionelt og appellerer til følelser. Sådan, jeg kan huske en kommentar, jeg skrev her på Instagram forleden. Så kom jeg med nogle argumenter, så sagde jeg, at og de appellerer bare til følelser. Så får jeg bare et svar, hvor der er en eller anden kvinde, hun bare skriver den her emoji 3 gange, og så et udråbstegn. Jeg er ked af at sige det, men det er altså ikke et argument. Det er fucking ligegyldigt, at du skrev det der. Du ved, hvad skal jeg bruge det til? Altså, nej, en kvinde, nej, en kvinde kan ikke lide det, jeg sagde. Det der uironisk, mange mænd, de har det sådan der. De er bange for, at kvinder ikke kan lide, hvad de siger. Hvad har de tænkt sig at gøre? Hvad har de tænkt sig at gøre? Det giver ikke nogen mening. Og det føles som om, at jeg har brudt ud The Matrix på en eller anden måde. Og at jeg er ved at gøre det stadig. Fordi nu når jeg ser på de der ting, så kigger jeg på det så meget anderledes, end jeg gjorde, da jeg var mere bange. Og det er derfor, indre arbejde er så vigtigt også. Du skal også være opmærksom på dine følelser omkring det. Men det er super vigtigt at lære om, hvordan vi ved, hvad vi ved. Epistemologi hedder det. Og filosofi, sådan, hvordan man, altså filosofi og regler for debat, logiske lov, hvordan man rent faktisk diskuterer ting. Fordi hvis du ikke er opmærksom på det, så bliver du bildet alt muligt mærkeligt shit ind. Og jo flere der er opmærksom på det, jo flere kan se igennem alt det bullshit, som der bliver snakket om generelt. Sådan, de mest populære bevægelser lige nu, socialt og politisk, giver ingen mening. Og det vil du kunne se, hvis du går op i ikke bare at lytte til emotionelle appeller, men logik og regler for diskussion, filosofi og så videre. Fuck, det blæser, mand. Jeg håber ikke, at lyden bliver alt for fucked. Det vil ikke holde det, de siger. Mange ting, der bliver sagt om ligestilling, racisme, kvinder, og altså sådan indvandring, hvad ellers, altså sådan transkønnethed, hvad kan jeg ellers tænke på? Alle sådan nogle slags klimaforandring og sådan noget. Klimaforandring, den er sådan lidt sværere, synes jeg, at diskutere end de andre. Sådan, jeg kan godt indrømme, jeg har selv mere jeg skal lære om det, før jeg kan have sådan en ordentlig diskussion om det. Men derfor tiger jeg også stille, og derfor så siger jeg også det her nu, du ved, at jeg har mere at lære om det. Jeg gider ikke stå og påstå, at jeg ved mere end jeg gør, men mange af de ting, der bliver sagt, giver ikke mening overhovedet. Og du bliver så fri, og det er så dejligt, når du kan tænke selv, når du har muligheden for at stille spørgsmålstegn ved tingene, selv hvis du ikke engang ændrer din mening. Men ja, for eksempel sådan noget som racisme og sexisme, de bliver brugt som synonymer for noget, der er ondt, sådan dårligt. Hvis du bliver kaldt sexist, så er det sådan, du er en ond person. Hvis du bliver kaldt racist, du er en ond person. Men hvis du rent faktisk ser på det, sådan som det er, så bliver du bare kaldt for sexist. Du bliver kaldt for det, som en sexist er. Så bliver du nødt til at finde ud af, okay, hvad er en sexist? Hvad er en racist? Hvad er racisme? Sådan, gør jeg det rent faktisk? Sådan, passer jeg til det? Og er det godt eller dårligt? Det er noget, som folk ikke tør at snakke om. De tør ikke engang at tænke over det. Det er sådan, nej, selvfølgelig er det dårligt. Men måske grunden til, at du tror, at det er dårligt, er fordi, du har fået en meget overfladisk forklaring på, hvad det er. Og ud fra den forklaring, så er du måske sådan, ja, du ved, det lyder dårligt. Men hvad hvis der er flere nuancer? For eksempel ord
de har flere forskellige måder, de kan bruges på. Og hvis du søger på definitionen af racisme, så kommer der flere forskellige sådan, sektioner op jo. Det kan være det her, det her, det her og det her. Nogle af dem synes jeg personligt, altså sådan stemmer, du ved, det er dårligt. Du ved, det vil jeg ikke sige ja tak til. Men alligevel, selvom jeg ikke vil sige ja tak til det, så vil jeg heller ikke flippe ud over det. Forstår du, hvad jeg mener? Eller, du er fucking hadsk. Eller sige noget i den der stil. Bare sådan flippe ud. Du ved, jeg vil bare sige, det synes jeg ikke om. Altså, det er ikke godt. Der er ikke nogen grund til sådan at blive overfølelsesladet om det, og lade som om, at verden går under. Men så er der nogen, altså, en af tingene, det er sådan, at hvis man, jeg er ret sikker, nu skal jeg faktisk lige dobbelttjekke igen, efter den her video, men det er bare sådan en forskelsbehandling. Diskrimination. Og så er jeg på, okay, hvad er diskrimination så? Jamen altså, diskrimination har også flere forskellige punkter, og det kan være blandt andet, at man behandler noget forskelligt. Du ved, du skelner, og du behandler forskelligt. Det er ikke nødvendigvis dårligt. Altså, der er ikke nogen moralsk værdi i det. Det betyder bare, at det er anderledes. Racerne er anderledes. Først og fremmest er der jo hudfarven jo. Det er jo ikke den samme hudfarve jo. Det er derfor, man kan se forskel på det, sjovt nok. Og så er der også tydeligvis, og det er helt sygt, at folk ikke gider at indrømme det her, men der er tydeligvis også sådan andre forskelle, som ikke er så synligt på det ydre mellem racerne også. Du ved, vi har forskellige gener, det er derfor, vi ser forskelligt ud, og vi har forskellige træk. Og hvis man har forskellige træk, bliver man så ikke nødt til at tage højde for de forskellige træk? Jo, og derfor bliver man nødt til at behandle folk anderledes. Så handler det så om, i hvilken grad er det, altså sådan, hvordan har man så lov til at behandle folk anderledes, baseret på race. Sådan, jeg synes ikke, det giver nogen mening at behandle en sort mand, eller en perker, eller sådan noget, anderledes, udelukkende, fordi at de ser anderledes ud. Sådan, det giver jo ikke logisk mening. Men de er jo ikke deres udseende. Det er jo også noget, der bliver sagt, sådan, det går dybere end hud. Ja, for eksempel opførsel. Hvis man ser en generel opførsel i en bestemt gruppe mennesker, hvad er der så galt i, at du peger det ud endda? Bare sådan siger det. Og ændrer din opførsel baseret på det. Hvorfor skulle der være noget galt med det? Ærligt talt. Mange vil sådan synes, at det er helt sindssygt, det jeg sagde. Tænk over det. Tænk over, hvad jeg faktisk sagde. Og om der rent faktisk var noget galt i det. Sådan, hvorfor skulle nogen blive sure over det, jeg sagde? Det er fuldstændig sandt. Du ved, jeg har tænkt over det her. Der er nuancer i tingene. Du kan ikke bare sådan opføre dig, sådan som de fleste gør. Så jeg igen. Tænk over, hvad du selv tror på. Se, om du måske tror på noget, som er fucking retarderet. Og så lær om, hvordan man har diskussioner og debatter. Sådan så du kan se igennem, hvornår du bliver manipuleret. Og så, noget som jeg kan snakke om en anden gang, det er, at du bliver nødt til at lave noget indre arbejde. Fordi jeg har længe haft kontroversielle holdninger, men jeg har ikke tur at være åben om den. Og jeg tør stadig ikke fuldstændig at være åben om den. Men jeg har kun løst det, som jeg har løst indtil videre, ved at lave indre arbejde. Ikke ved at tvinge mig selv til at sige det eller noget. Og det er overhovedet ikke så skræmmende, som man tror. Men indtil du laver det indre arbejde, så kommer du til at være påvirket af det, der foregår indeni. Det, som faktisk fik dig til at gå med til ting, der ikke giver mening til at starte med, uden at tænke over det dybere.